God aften, så er det blevet tid til fredagens regionale nyheder fra TV2 Østjylland. Lige om lidt springer studenterne ud i stor stil, og de vil fylde gadebilledet, når de fragtes syngende og råbende rundt i studentervogne. Men nu skal kravene til vognene skærpes for at sikre studenterne en sikker rullende fest. Røgmaskinen er klar, polestangen poleret. Den er rigtig solid. Og hornet lyder også til at fungere. Christian Heron driver din studentervogn i Nimtofte på Djursland. Jeg har 12 lastbiler i alt, og det er alle sammen købt fra militæret. Han er også formand for Studenterudbydernes brancheforening, der er en sammenslutning af udbydere af studenterkørsel. Allerede sidste år efterspurgte han strammere krav til sikkerheden ombord på de danske studentervogne. Fordi vi hver år, eller ikke hver år, men næsten hver år oplever, at der i medierne er et eller andet med en elev, som enten er klatret ud af vognen eller faldet ud af vognen, om ikke andet kom til skade, og det er jo det, vi gerne vil undgå. Sidste år faldt en 19-årig student ud af siden på en studentervogn ved Malling. Angiveligt var der tale om et bræt, der ikke var monteret korrekt. Så står de her og rykker, måske 5-8 mand på én gang. Og hvis det er bare et gammelt bræt, eller det behøver ikke engang være gammelt, hvis bare det er et bræt, så er det ikke sikkert, at det kan holde til det. Det er Tungvognscenter Nord, der fører kontrol med de danske studentervogne, når der festes på gader og stræder, som da de her stoppede en vogn i juni sidste år. Goddag. Det er Nordlands politi. Vi skal lige lave en lille kontrol af den her køretøj. Før vognene bliver lukket ud på vejene, skal de senest et år før gennemgå et syn ud fra Færdselsstyrelsens retningslinjer. Men Peter Lindholt, der er kontrolansvarlig, anslog sidste år, at hver 5. studentervogn, de stopper, har fejl med betydning for sikkerheden, selvom de har bestået et syn. I mit hoved der er det jo ikke i orden, det her. Den skulle aldrig kunne komme igennem syn. Typisk de uheld, der sker, det er på vogne, som er synet og godkendt. Og det er det, der får uroliger mig. At du kan få en vogn, der er synet og godkendt, og alligevel er den livsfarlig at køre på. Nu er Sikkerhedsstyrelsen kommet med et udkast til en række skærpede regler for studenterkørsel, der skal komme problemerne til livs. Der skal fx mere afskærmning på siderne af vognene, større trapper til af- og påstigning, og så er der krav om en pulverslukker, der er godkendt ud fra danske standarder. Reglerne træder først i kraft næste år, men Christian Heron er for længst kommet dem i forkøbet. Og det vi har gjort, det er, at vi har lavet vores gelænder, så det netop går ind bag trappen med en jernpæl herover. Så nu er gelænderet åben, men trappen kan stadig ikke utilsigtet åben. Så hvis den ene sikrer en bryder, så er der den anden til at holde den. På trods af Færdselsstyrelsens udkast til skærpede sikkerhedsregler, mener Christian Heron ikke, at reglerne er stramme nok. Vi er mange, som gør det rigtig godt, og som går meget ud af sikkerheden. Og så er der de få, som ikke gør så meget ud af det. Og de får også lov at køre, fordi de er godt for det synet. Men hvis nu vi får strengere krav, så vil det betyde, at deres biler falder fra til syn, og de ikke får lov at køre. Og derved undgår vi uheld. Ja, TV2 Østjylland har henvendt sig til Færdselsstyrelsen, men det er ikke lykkedes at få en kommentar fra dem om deres udkast til de skærpede regler for studenterkørsel.